så er vi gået i gang med aftens sidste nummer. Det har været en fornøjelse. Og det har også været en lille smule varmt. Det var en vild i provinsen, hvor vi spillede en gæld. Du er typisk, og det synes om provinsdiskotek. På bestemning op, det var ham og succes. Ganske som en par for the 80 years old.